Drømmer du om at lave den smukkeste on-trend kjole med en draperet drop shoulder og læg langs den ene sidesøm, så er du kommet til det rette sted. Mit navn er Iben, og i denne video viser jeg dig, hvordan du selv kan sy den cool og super behagelige asymmetriske kjole og bluse kastanje fra Beklædt. Denne kjole er i udgangspunktet ret simpel. Den ene skulder og den modsatte sidesøm er draperet med store læg, der er med til at give form og en levende silhuet. Drop shoulder-detaljen giver et råt og legesygt udtryk og gør, at man nemt kan lave en ærmeløs bluse-variant også. Halsudskæringen sidder højt på halsen, mens kjolen og blusen lukkes med 3 knapper langs den ene skuldersøm. Du kan købe symønstret til kjolen og blusen kastanje på min hjemmeside beklædt.com. I denne video viser jeg både, hvordan du skal sy kjolen og blusen, da fremgangsmåden er stort set identisk for begge designs. Uanset om du laver kjolen eller blusen, skal du bruge passende stof. Vælg let til medium vægt fastvævet stof med ingen eller blot en lille smule stræk. Stoffet skal have naturligt smukt fald og stræk på skrå, men faktisk må stoffet også gerne have en lidt sprød fornemmelse, hvilket vil få læggene til at træde tydeligere frem. I dette eksempel bruger jeg en ternet letvægts viskose bomuldsblanding, der minder om bækkerbølge. Udover stof skal vi bruge fliseline. Brug en letvægts vævet flis. Så skal vi bruge knapper til skulderen og selvfølgelig matchende sytråd. Første skridt er at klippe mønsterdelene ud efter klippevejledningen. Da forstykket og bagstykket begge er asymmetriske, skal hver del klippes i et enkelt lag stof. Husk at lægge mønsterdelen rigtigt på stoffet, så trådretningen overholdes. Husk også, at både forstykket og bagstykket skal klippes fra ret siden af stoffet, ellers kommer delene ikke til at passe sammen til sidst. Herefter skal vi stryge fliseline fast til belægningen. Dette skal gøres uanset om du laver kjolen eller blusen. Læg belægningen, så vrangsiden vender opad. Læg mønsterdelen klippet i fliseline ovenpå, så limsiden vender mod vrangsiden af belægningen. Pres med strygejernet. Overlok eller zigzag rundt om alle kanter på både forstykket og bagstykket, samt belægningerne og ærmerne, hvis du altså laver kjolevarianten. Som du kan se, er mit stof ens på retsiden og vrangsiden. Herudover ligner forstykket og bagstykket hinanden. Jeg har derfor skrevet et stort F for forstykket med skrædderkridt, samt sat en sikkerhedsnål, der markerer retsiden. Bagstykket har på samme vis fået en sikkerhedsnål og et stort B for bagstykke, så burde der ikke gå kludder i det. Start med at samle læggene langs den højre skuldersøm på forstykket mellem de 2 markeringer på mønsterdelen. På forstykket skal du danne 3-4 læg på skulderen. Du bestemmer selv størrelsen på de enkelte læg, samt hvilken vej de skal vende. Det der er vigtigt er selvfølgelig, at skuldersømmene på hver side er lige lange. Det er meget nemt at tjekke ved at lægge de 2 skuldersømme oven på hinanden. Hvis der er forskel i længden, må du gå tilbage og justere størrelsen på læggene, indtil sømmene passer. På samme vis skal du danne mellem 5-7 læg langs den venstre sidesøm på forstykket mellem de 2 markeringer. Igen bestemmer du selv, hvor dybe de enkelte læg skal være og hvilken vej de skal vende. Jeg kan personligt godt lide, når læggene får et sådan lidt tilfældigt udtryk. Derfor varierer jeg dybden på læggene og også hvordan de vender. Igen skal du tjekke, at længden på de 2 sidesømme er ens, når læggene er blevet dannet. Når du er tilfreds med forstykket, skal du gøre det samme på bagstykket, bare med omvendt fortegn. Til sidst sys læggene fast ved at lave en stikning i sømrummet ca. 5 mm fra kanten. Find den bagerste belægning og læg den fladt på bordet, så retsiden vender opad.
Læg den forreste belægning ovenpå ret mod ret og sæt nåle langs den højre skuldersøm. Dette skal du gøre, uanset om du laver kjolen eller blusen. På den venstre skuldersøm skal du sætte en nål efter markeringen på mønsterdelen, der viser, hvor åbningen op mod halsen skal starte. Det er kun den yderste del af den venstre skuldersøm, der skal syes sammen. På belægningen til den ærmeløse bluse skal du også nåle de to sidesømme sammen. Sy den højre skuldersøm og den første halvdel af den venstre skuldersøm, men husk at lade resten af skuldersømmen op mod halsen stå åben. Sy med 1 cm sømrum. Husk at sy sidesømmen på belægningen til den ærmeløse bluse. Tag belægningen med over til strygebrættet og pres alle sømme åbne med strygejernet. Det er klart nemmest at gøre over et presseføl, hvis du har sådan et. Find forstykket og bagstykket og læg dem oven på hinanden ret mod ret. Nål skuldersømmene sammen. På den venstre skuldersøm uden læg skal du igen kun sætte nåle frem til punktet, der markerer åbningen op mod halsen. Hvis du laver den ærmeløse bluse, kan du samtidig sætte nåle langs begge sidesømme. Sy skuldersømmene, men husk kun at sy den første halvdel af den venstre skuldersøm sammen. Sy med 1 cm sømrum. Sy også sidesømmene sammen på den ærmeløse bluse. Tag arbejdet med over til strygebrættet og pres alle sømme åbne. Find det lille 2 cm brede skråbånd, du har klippet af en stofrest. Fold båndet på langs ret mod ret og sy det sammen ca. 5 mm fra kanten. Tråd en nål i hånden, som sys fast til den ene ende af skråbåndet. Før nålen igennem båndet med den flade ende først og brug sytråden til at vende båndet til retsiden. Klip båndet i 3 stykker, som hver skal være minimum 5 cm lange. Nu skal hvert bånd foldes til en lille løkke og placeres langs åbningen på skuldersømmen på bagstykket. Løkken skal placeres, så den vender indad mod bagstykket, mens de 2 ender stikker ud over skuldersømmen. Størrelsen på løkken skal tilpasses til størrelsen på knappen. Placer de 3 løkker med ens afstand til hinanden. Sy løkkerne fast ca. 5 mm fra kanten.
Nu skal belægningen sys fast til halskanten. Metoden er den samme, uanset om du laver kjolen eller den ærmeløse bluse. Læg belægningen oven på kroppen ret mod ret, og sæt de 2 dele sammen langs halsudskæringen. Belægningen skal også sys fast langs åbningen på den venstre skuldersøm, men dette skal gøres af 2 omgange. Før en nål gennem belægningen i præcis det punkt, hvor den eksisterende stikning ender. Denne nål skal så føres igennem det tilsvarende punkt på kroppen. Jeg starter med at sy den første halvdel af åbningen på skuldersømmen sammen ned til nålen, vi netop har sat. Herefter syr jeg rundt langs hele halsudskæringen. På samme måde som før fører jeg en nål igennem punktet på belægningen, hvor den eksisterende syning stopper, og matcher dette med samme punkt på kroppen. Sy herefter delene sammen. Pres sømrummet fra halsudskæringen mod belægningen. Mens retsiden vender opad, sys sømrummet fast med en stikning et par millimeter fra kanten hele vejen rundt på belægningen. Sy så tæt på de 2 hjørner som muligt. Pres halsudskæringen pænt med strygejernet. Nu skal vi sætte ærmerne sammen med kjolen. Find de 2 ærmer og match dem til hvert sit ærmegab. Læg ærmerne oven på kroppen ret mod ret. Sæt nåle og sy ærmerne fast langs ærmegabene. Tag kjolen med over til strygebrættet og pres sømrummet fra ærmegabet mod kroppen. Mens retsiden vender opad, sys sømrummet fast til kroppen et par millimeter fra kanten. Fold kjolen, så retsiden vender indad. Sæt nåle langs sidesømmen på ærmet og kroppen og sy hele sidesømmen sammen som en kontinuerlig stikning med 1 cm sømrum. På blusen skal vi have syet belægningen fast langs de 2 ærmegab. Læg blusen, så retsiden vender opad. Før din ene hånd ind under blusen, så du kan få fat i belægningen indefra. Vend belægningen, så den ligger ret mod ret med blusen. Træk stykkerne tilbage ud gennem blusen og sæt nåle langs den ene halvdel af ærmegabet. Det er umuligt at sy hele vejen rundt i ærmegabet i én omgang.
Sy den første halvdel af ærmegabet sammen med 1 cm sømrum. Træk så stykkerne på plads og gør det samme en gang til, så du kan komme til at sætte nåle langs den anden halvdel af ærmegabet. Sy den anden halvdel af ærmegabet sammen. Klip små hakker i sømrummet langs den buede kant på ærmegabet. Pres sømrummet mod belægningen. Fra retsiden sy sømrummet fra ærmegabet fast til belægningen et par millimeter fra kanten. Sy igen af 2 omgange. Pres ærmegabet pænt med strygejernet. Nu skal blusen og kjolen lægges op for neden og langs ærmerne. Jeg starter på blusen. Stryg oplægningskanten 2 cm om til vrang hele vejen rundt. Nu skal jeg vise dig et cool trick til at få den buede oplægningskant pæn. Tag blusen med over til symaskinen og lav en rynketråd direkte i pressefolden fra den ene sidesøm til den anden, det vil sige sy med stinglængde 4 og lad være med at hæfte hverken i starten eller slutningen. Lav så en tilsvarende rynketråd fra den ene til den anden sidesøm på den anden side af blusen. Tag blusen med tilbage til strygejernet. Træk forsigtigt i undertråden på de 2 rynketråde, så du får trykket sømrummet på blusens oplægningskant forsigtigt sammen. Fordel de diskrete rynker langs oplægningskanten på både forsiden og bagsiden af blusen. Til sidst stryges oplægningskanten endnu en gang 2 cm om til vrang, men læg mærke til, hvordan rynketråden hjælper os med at stryge langs den buede oplægningskant. Sy oplægningskanten fast fra retsiden ca. 2 cm fra kanten. Nu er det kjolens tur. Hvis du ikke allerede har gjort det, skal du starte med at presse sidesømmene åbne. Herefter skal du stryge oplægningskanten 2 cm om til vrang hele vejen rundt. Stryg så oplægningskanten endnu 2 cm om til vrang. Her er det ikke nødvendigt at lave en hjælpende rynketråd, fordi oplægningskanten på kjolen er mere lige. Tilsvarende stryges oplægningskanten på ærmerne 2 cm om til vrang. Herefter stryges oplægningskanten så endnu 2 cm om til vrang. Sy oplægningskanten på kjolen fast fra retsiden ca. 2 cm fra kanten. Tilsvarende sys oplægningskanten på ærmerne fast ca. 2 cm fra kanten. Det sidste vi skal gøre er at sy de 3 knapper i langs åbningen på skuldersømmen på den modsatte side af løkkerne. Og så blev vi færdige. Jeg håber du bliver glad for din nye kjole og bluse. Husk at følge Beklædt her på YouTube og giv også meget gerne videoen et like. Tusind tak for at se med. Vi ses!